Hvad så alle sammen? Live MC her. Og i dag, der skal jeg interviewe en af mine gode venner. Det er Trixel. Og ja, jeg tænker bare, at vi går ind i videoen. Vi ses lige om lidt. Den skole, du går Trixel på. om geografi. Ja, okay, Trixel. Den skole, du går på. Er den rigtig god? Okay, det er en privatskole. Ikke for mange børn i klassen. Den er okay, men det er fint nok her. Men som i ordsprog siger, jeg ved ikke om det er sagt før. Alting har sine skygger. Det vil sige, at alting har dårlige sider. Er det ordsprog sagt egentlig før? Det ved jeg ikke. Det skal du spørge mig om. Nu er det i hvert fald. Tristan, er du ligeglad med din vægt? Eller spiser du sådan sundt? Altså, er du ligeglad med din vægt, og spiser du sundt? Jeg er ikke ligeglad med min vægt. Fordi så vil jeg være overvægtig. Det er ikke sjovt. Jeg kan ikke lide at være fed. Det tror jeg Jeg ikke. kan ikke lide at føle mig fed. Det tror jeg heller ikke, der er nogen, der vil. Jeg kan godt lide, jeg vil helst være ham den normale. Altså normale størrelse. Man er faktisk kun fed, hvis man er sådan en kæmpe stor mave. Og der er ikke nogen af os, der har en kæmpe stor mave. Nej, men derfor jeg siger, jeg holder øje med at spise for meget. Trixel, hvad er din yndlingsmad? Det har jeg aldrig tænkt over. Jeg er meget i tvivl om det. Men men noget jeg rigtig godt kan lide, det var faktisk spaghetti bolognese. Nej, spaghetti carbonara. Det smager også godt. Ja, jeg kan godt lide den der flødesauce, der er der, så specielt det der bacon, der er der. Det smager godt. Ja. Der er også mange andre ting, der smager godt. Det har faktisk en mega effektiv smag, synes jeg. Et smag. Trixel, den dag du fik din hund, blev du så glad der? Selvfølgelig gjorde jeg det. Altså, selvfølgelig er jeg ikke glad for at få en hund. Teknisk. Der var en fejl. Selvfølgelig blev jeg glad. Så jeg kan ikke huske mere, hvad jeg tænkte. Jeg ved bare, at man bliver glad. Altså, der er ingen tvivl om, at man bliver glad. Jeg har aldrig mødt en fyr, som har fået en ny hund, og sådan siger, hold kæft, hvor lort jeg har fået. Tror jeg, jeg kender ikke nogen dudes, der har tænkt sådan. Det var jeg. Trixel, er du nogensinde blevet mobbet? Nej, ikke så vidt jeg ved. Fordi altså, på den skole, jeg går, så er det som om lærerne gør mere for at stoppe mobning. Altså, der er ikke ligesom mere de der folkeskoler, hvor lærerne tænker, nu vil jeg bare have mine penge. I hvert fald med det der, altså fordi, som tidligere sagt, det er en god skole, også på grund af lærerne, fordi de holder med opsyn med, om hvad der sker. Ja, der sker faktisk ikke så mange, der sker ikke så meget mobning. Der sker jo nærmest ikke mobning. Jeg har ikke hørt nogen blive mobbet. Jeg har ikke hørt om nogen, der er blevet mobbet der. Det vil sige, at jeg så mobbet, når det bliver drillet hver eneste dag med et eller andet forskelligt af det. Nej, det har jeg ikke hørt om. Jeg bliver heller ikke mobbet. Er der aldrig nogen, der har sådan grint af dig eller noget? Grint af mig eller grint med mig? Grint af dig. Jeg tror, der er i hvert fald nogen, der sikkert har bagtaget folk. Bagtaget? Ja, det er der sikkert nogen, der har gjort. Det var simpelthen alt for den her video. Husk at subscribe, comment og like, så vi ses bare i næste video. Hej!